Jeg føler ikke, at løgne hører hjemme i politik. Politikerne ved ikke, hvad de gør med borgere, der torser dem. Borgerne føler, at de er uret, og det forstår jeg godt, fordi de bliver træt på at slå ned og banke. Det er altid de forkerte, der vinder. Det er altid de forkerte, der får det de rigtige vand. Det er derfor, folk kunne reagere afmagt og reaktioner. Frygtelse som mig selv. Jeg følte mig selv frygtelig, fordi jeg blev trådt for meget på systemet. Indtil jeg blev en forretningsmand, blev billionær, trillionær, de milliardærer. Der synes jeg, det var uretfærdigt, at jeg skulle træde så meget igennem. Det var fordi man kun her bagsiden af medaljerne og ikke forsiden eller omvendt. Det kan ikke være rigtigt, det kan ikke. Det kan slet ikke være rigtigt, at det skal fungere på den måde, ja. Jeg var godt, borgerne vil så tilden til at stemme, når det skal være på den måde, det gør. De har ikke, de burde have flere, ikke som præsidentvalg. Det er jo ikke præsidentvalg, det er statsministervalg. Og de burde også være, at den er rigtig ikke forkert,